elskede vejr og silkelæner og tropiske vesuerne lianer. Fra tårnet skal man se, om der falder sne, og loftets værd er blot. Selv tak. I mit slot. Oj. Venter du nogen? Skal det være bowling? Ja, dig. Altså, det er bare slet ikke mig. Det er rigtig, rigtig sødt, ikke? Men jeg har bare super meget allergi over for sådan nogle tændte sterillys der. Nå, men jeg er ellers gjort klar, så vi kan... Altså, hvis du gerne vil sidde og holde i hånd og kysse, ikke? Så så er det altså ikke mig, du leder efter. Nej, men det behøver vi da heller ikke i aften. Vi kan da bare sådan hygge og snakke, altså. Hvem er du, og hvem er jeg, ikke? Det er sødt, men det er altså bare slet ikke mig. Okay, det er nice nok. Men den her bandit, du render rundt med, den kunne jeg til gengæld godt tænke mig at snakke lidt mere med. Okay. Du må gøre med mig lige, hvad du vil. Der er plads til dig. Alle steder.